Hej alle sammen. Nu har vi jo bevæget os en del rundt i de fremmede køkkener i de sidste uger, så nu synes jeg måske, at tiden var inde til at lave noget god gammeldags dansk mad. Og det, jeg vil byde på i dag, er måske ikke det mest avancerede, men det gør jo altså heller ikke noget, bare det smager godt. Og det gør brændende kærlighed altså. Det er ikke rigtig lykkedes mig at finde frem til, hvorfra retten egentlig har fået sit navn. Nogle mener, at det måske stammer fra tiden under besættelsen, hvor der ikke var så meget kød at få, og man ligesom gerne ville løfte retten lidt op, i stedet for bare at kalde den kartoffelmos med bacon og løg. For det er jo dybest set det, retten består af. Jeg vil så tillade mig at tilføje et par små elementer, som jeg synes klæder retten rigtig godt. Så skal vi ikke bare se at komme i gang? Vi kommer selvfølgelig ikke udenom at skrælle nogle kartofler af den type, der kan koge ud. Skærer dem i mindre stykker, så går det lidt hurtigere med kogningen. Og den foregår i usaltet vand. Der skal bløde løg til vores brændende kærlighed, så jeg halverer en passende mængde løg og skærer dem i tynde skiver. På en pande kommer jeg lidt olie og en klump smør, og så løgene, som skal stå og hygge sig lige så stille, til de er gyldne og bløde. De får lige et drys salt, som hjælper dem med at smide deres hvede. Her har jeg et stykke tørsaltet bacon, som jeg først skærer i ikke alt for tynde skiver, og bagefter på den anden led i mindre stykker. På panden med dem, og der skal de bare stå og blive sprøde. Udover de bløde løg, vil jeg også have sprøde løg på min brændende kærlighed, så jeg har fundet nogle flotte, store bananskalotteløg, som jeg skærer i helt tynde skiver. Man kunne også have brugt en mandolin til det, men den gad jeg altså ikke hive frem i dag. De finsnittede skalotteløg skal ned i en gryde, og så hældes kold, neutral olie over den, som langsomt varmes op. Hele ideen med den her proces er, at løgene skal smide deres væske, før de begynder at tage farve. Jeg kigger lige til baconen, og den er godt på vej. Og det er de bløde løg også. Og kartoflerne står og koger, og skalotteløgene er ved at varme op. Så er baconstykkerne sprøde, så jeg fisker dem op og holder dem varme i ovnen. Og skalotteløgene står roligt og simrer. Og så er det tid til at hakke lidt syltet rødbeder. Så er de bløde løg klar, og dem holder jeg også varme i ovnen. Nu begynder skalotteløgene at tage lidt farve, og så skal man altså være over den, for pludselig går det stærkt. Sådan der, nu skal de ikke have længere. Op med den og drøb af på køkkenrulle, og så lidt salt. Som det sidste sprøde element vil jeg fritere noget persille, og det larmer som sædvanligt voldsomt. Lad persillen fritere i et minuts tid, og fisk den så op og drøb af på køkkenrulle. Kartoflerne er kogt helt møre, og de har bare stået i det varme vand, som jeg nu hælder fra. Og så kører jeg dem igennem min kartoffelpresser. En god klump smør, og så skal der piskes. Jeg spæder med lidt mælk og pisker videre. Lidt mere mælk og mere pisk. Og så smages det til med salt
og peber. Og måske muskatnød. Det droppede jeg altså i dag. Jeg smager lige. Og så er vi klar til at servere. Godt med fløjlsblød lækker kartoffelmos. En skefuld bløde løg. Baconstykker. De sprøde skalotteløg. Og friteret persille på toppen. Og naturligvis hakket rødbeder. Og det her, det er jo altså bare hyggemad. Der er ikke noget farligt og mærkeligt ved det. Og så de der sprøde løg og den friterede persille. Det er altså ikke skidt, så er det sagt. Ja, det var så den brændende kærlighed. Og jeg vil altså sige, at min kone Annette så meget kærligt på mig, da jeg fortalte hende, at den var på menuen. Så navnet passer altså meget godt. Jeg håber, du har lyst til at kigge med på næste mandag. Og hvis du nu hygger dig med de her små madvideoer, så husk at abonnere, give et like eller en kommentar. Men først og fremmest, husk at have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej!